Den er fed. Det går satanedende stærkt. Ja. Er den god at flyve? Den siger ikke lige stand. Nej. Ej, hvor den trækker af, mand. Hvor er det sindssygt. De skal lige op i omdrejning af propellerne. Hvordan virker bremsen? Det giver ekko. Nej, det er nok ikke Grøggerne små elfly. Den siger jo ikke noget. Det er jo lækkert. Så har du prøvet bremsen? Det kan være, at det ændrer sig, når den kommer langsommere. Ej, hvor kommer den fint. Ej, hvor er det vildt, når den lige får lov til at trække af flattet først, mand. Og den er alligevel rimelig tung, ikke også, altså, så... Ja, den vejer faktisk ret godt. Sparker den bare af, mand. Lol for vej.
heller ikke længe, den er tændt. Nej. Men den er alligevel kommet langt på 15 sekunder til motorsiden. Men den er sjov at få en lokker i den der. Og se, hvor langt den rent faktisk flyver. Dygtig, altså når den kommer i sin... Nej! Jeg tror, du har for meget fart på. Jeg har brakser. Ekkoet over for skoven. Spontant. Ja, det er all or nothing. Der slår man bremsen. Der kan man se den bremse. Ej, det var fint.